Vi har kendt hinanden i rigtig mange år. Faktisk hele mit liv, og det er 22 år. Det er totalt lang tid. Det kan jeg godt forestille mig, jeg og vi har selvfølgelig oplevet mange ting herinde. Og det meste af det har været herude på Kammen, og det er rigtig. Ja, det har været mange gode år, og det har vi også. Og vi har haft det pissegodt. Ja. Og da jeg var lille, der kørte jeg rundt i klapvognen, og da jeg blev gammel nok til at gå, det tog i forlystelsesparker. Og da jeg blev teenager, så passede på mig, når jeg tøvede med, når jeg kede det. Ja, og ja, så var der også at passe på mig, når Per Kold var så meget efter mig. Det er så lært at sørge for selv de senere år. Det er meget godt. Som mine forældre har haft mig resten af tiden, ikke? Så det er meget godt. Ja. Men Anny, det har været rigtig godt. Og du skal ikke være tvivl om, at det sætter jeg stor pris på. At du gider have mig ude. Og det er pris. Så, men, det er jo ikke kun dig, der er givet, Anny. Det er, at du offrer noget ud af det. Fordi vi har oplevet en masse ting sammen, og så har jeg også fortalt dig noget. Jeg har lært dig en masse ting. Jeg har lært dig om stjernekonstellationer på himmellegeme. Om kunst, og hvordan det virker i vores tid. Og så har jeg også hjulpet dig hjem, når du har været fuld op i laden. Og det er jo ikke kun én gang. Nej. Og jeg har også hørt, at de manglede mig her i døren. Nej, det er klart. Nå, okay, det kunne ikke gå. Nå, okay. Jeg var her. Jamen, jeg spørger lidt. Men en ting, jeg sagde, den ikke kan være hende, det er at sende, skrive og slette sms'er. Det er åbenbart ret svært. Da hun fik sin første mobiltelefon, der viste jeg hende, hvor simpelt det egentlig var. Og hun gjorde det efter, til topkarakter. Og hun kunne sende en tilbage til mig. Fint nok. Jeg tænkte, der har jeg gjort dagens rigtig gode gerning. En gammel dame, der kunne lave sådan en sms og sende det. Det er fandme godt gået. Så et par dage efter, så gik jeg tilbage til hende og sagde, hvad, Annie, kunne du ikke lige lave den der sms igen og sende den til mig? Det kunne hun sgu ikke. Den er hun sagde lidt. Alt hvad jeg lærte lige der, jeg kunne tage efter. Jeg tænkte, hold da kæft. Det var lige godt sagt til hende. Ja, det var og det er ikke noget. Nej. Så Karin, Marianne og jeg, vi har så sidenhen hjulpet hende, hvis der var noget, en uønsket sms, der skulle slettes. Ja, det må så være vores tørn at gøre det. Og så, jo, men ja, hvem har også brug for at sende sms'er, når man har en nabo som Per Kok? Fordi han kan stabe råbe højt. Hvis man ikke kommer over til ham frivilligt, så får han en derovre ved at råbe. Annie, kom over på en øl! Og så skal man nok lære nogen at kende herude der. Det er da ikke det største problem. Så kan man bare sende en rygte rundt med ham, ikke? Men ja, der bliver også snakket meget her på pladsen. Og Annie, der er meget sladder. Og du er sgu med på den vogn. Du er ikke rømme af dig. Og som man siger, der kommer altid en sporvogn til. Og det er gamle store sporvogn. Det er tit, at jeg sidder nede i teltet og bare lige slapper af, fordi jeg tænker, hold nu kæft, nu gider jeg ikke de andre mere. Så sidder Annie og snakker. Og hun snakker. Det går meget godt, men det er meget dagen til, at det interesserer mig, alle de ting, hun snakker med mig om. Men så har jeg hørt, nå, men har du hørt, at deroppe, der sker det og det? Jamen, det er nyt, ved du hvad. Ved du hvad, jeg er stort set ligeglad, det rager mig ikke. Og på 22 år, så bliver det til meget snak. Det gør det altså. Det er meget snak. Og så om 22 år, så lægger man så mærke til alle de ting, hun siger, Annie. Fordi hun har mange ting, hun siger, og ting, hun kan finde på at fyre af. Og I har garanteret hørt mange af dem selv, og det er I styr på. Om det så enten er udråb, suk eller skæld ud, så har I nok hørt det der. Herre Jemini, hvor herre bevares. Og ved I hvad? Det gjorde jeg. Og Per, din bavian. Og franske klovn, som det ellers er. Og så selvfølgelig det høje. Hva? Og en masse andre ting, og I kender dem jo selv. Og vi slipper nok ikke for dem. Men vi har lært at leve med dem, og vi vil nok heller ikke leve for uden. Nej. Men Annie, ja, vi har været på camping sammen, så længe at vi har set campingpladsen ændre sig rigtig meget. Og i de seneste år har jeg så desværre måttet sortere en smule fra, fordi at jeg får mere ansvar med arbejde, venner, skole osv. Men så er der så det problem ved, at jeg får mere ansvar, så tager jeg også et ansvar for dig, nemlig mig. Fordi jeg skal have den helt rigtige mængde af opmærksomhed, og Annie, hun giver mig altid for meget. Ja, og så altså bare jeg får en portion mad der, og så jeg spiser 3 portioner mad, og så siger hun, skal du ikke have en portion mere? Du sulter, hvad?
Jeg har fået, og så kigger jeg på Insta, der kan hun ikke engang spise alt det. Det var værd nu. Yes. Så men, jo. Og så, men selvfølgelig Annie, du ved jo, jeg altid kommer ud og hjælper dig med fortæl og gulv og campingvogn, og som jeg er blevet sat til at vaske, det er, at Per Kok han ikke kan stå lige på taget mere. Og det vil jeg så selvfølgelig altid gøre, og det skal du ikke være i tvivl om. Jeg vil altid komme og hjælpe dig, og jeg vil altid være her. Jeg tager jo gerne en weekend og en ferie og skadefest i ny og næ, men jeg skal også kigge ned jo, så det bliver jeg jo nødt til. Det er jo en pligt, jeg har for alle de andre. Ja, men jeg nyder at være her, Anny. Om det så er små ting, jeg skal hjælpe dig med, eller store ting, hvis du nu brækker benet, du er nødt til at hente dig, så du kan komme til nytårsfest, så du ikke skal aflyse det, så gør vi det. Og jeg er sikker på, at alle herude også støtter dig og hjælper dig, når det er. Gør det. Og det, jeg vil selvfølgelig godt takke dig for alle de år, du har haft mig, og jeg vil gerne være her fremover. Det regner det stærkt med. Men det kan godt være efter den her tale, du synes, det er lidt for fint. Jamen, så det sidste, så vil jeg gerne bede jer om at tage glas i hånden og rejse jer fra jeres pladser, så vi i mangfoldighed kan give Annie 7 korte hurraer for de hver 10 år, hun har været her. Og så et stort hurra for de næste 10 år. Ja? Annie, længe leve! Hurra! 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 Og så det lange hurra! Skål! Skål! Tillykke med det, Annie. Nu er I.